Og nu har jeg fået besøg af dig, Torben Kaas fra Friluftsrådet. Du er, kan man vel godt sige, ekspert i at finde smukke, inspirerende ruter. Du har i hvert fald været med til at lave Marguerite-ruten. Og du kan måske lige fortælle lidt om den her nye hjemmeside, og ikke mindst den her app, som man kan få ind på sin, både på sin iPhone og på sin Android. Og, det er rigtigt, ja. Ja. Hvis jeg nu skal for eksempel til Skagen i morgen, jeg skal hele den lange vej op, og jeg havner i en eller anden kø, og jeg har lidt en omvej, som kan inspirere mig lidt at komme væk fra køen. Hvad vil du så anbefale? Lad os sige, at jeg er midtvejs. Så stopper du før Limfjordstunnelen og undgår trafikken der. Så er du kommet til Himmerland, og så har du Roldskov, du har Lille Vildmose, som er Nordvesteuropas største velbevarede højmose, og du har Rebild Bakker. Og hvis du så har rigtig god tid, så står du ud af bilen og går en god tur ind i landskabet og kommer ind til Lille Blokhilde, som ligger derinde, og et helt unikt lille stykke Danmarks natur, som er en kilde, der udspringer en lille sø. Den er sådan 12 meter, den er 5 meter dyb, den er fuldstændig klar. Den har de samme 7 graders temperatur hele året rundt, og det giver en fuldstændig speciel dyre- og planteliv derinde. Den kan du stå og kigge ned i, og der kan du se store kildeørder, du kan se isfugl, du kan se bjergvipstjert, du kan se et stykke natur, som du ikke oplever andre steder i Danmark. Og du siger en hvad? En bjergvipstjert? Ja. Det lyder meget eksotisk. Det er, er der andre ting, man kun ser der? Ja, det er der altså. Både inden for planter og dyr. Jamen altså, du ser den renvandsfauna, der er derinde. Altså, de her sådan, planter, som kræver, at vandet er helt rent. Mm-hmm. Og det er der ikke ret mange steder, man ser i Danmark længere. Men derinde, der har du de her lobeliasøer eller renvandsøer, som er tidligere fandtes rundt omkring i Danmark, men nu helt unikt der. Nu så vi lige den her applikation, eller app, som det også hedder, ja. På hvordan den ser rimelig nem ud at bruge på ens mobiltelefon. Jamen det er den også. Altså, du går ind på den, og så kan du ud fra hvor du er, så kan du få nogle gode råd til, hvad for nogle oplevelser der er der. Naturoplevelser, både gå ud og se sceneri, men det kan også være en gåtur eller en cykelrute, eller historien om det stykke natur, der er der, men også folkesagn og den slags, der hører til. Okay. Og hvis du så har det i dig, så kan du også få klikket af, hvis du har været der, og følge med i, om du får dækket alle de forskellige naturoplevelser, som Danmarksrejsen byder på. Der er 30 i alt, og de dækker bredden i den danske natur. Okay. Hvis man så skal den anden vej, hvis man skal ned igennem Danmark, har du så lige en hurtig anbefaling her? Ja, det har jeg. Ja. Så stopper du i Haderslev. Alle de østjyske fjorde, de er dannet af isen. Dengang den smeltede, der strømmede vandet jo ud under isen og dannede de her fjorde, fordi det sådan blev flodlejre der. Og der skal du stoppe ved Haderslev Fjord og Haderslev Tunneldal, som er et af de allerbedste eksempler på det. Fantastisk tæt fjord, sådan skrænter og en smal fjord. Rigtig god oplevelse, hvor man får fornemmelse af istidens kræfter, hvor der også er gode oplevelser, hvor du også kan se en isfugl. Jeg har set en isfugl i Haderslev Fjord, men hvepsevåge, havørn, den slags kan du opleve der. Jamen, så fik vi da i hvert fald nogle meget inspirerende omveje, man kan tage, hvis man ikke rigtig orker de der bilkøer i morgen. Det er altså på danmarksrejsen.dk eller via selvsamme app, man kan finde det. Tusind tak, fordi du lagde vejen forbi. Jo.